Velkommen til Værsingers video. Jeg er Værsinger, og det der, det er Tordenskjold. Hallo. Nej, ham ved siden af, ikke ham hunden. Det er mig her, man. Ja, ham det er vel blå hår. Vi spiller Tordenskjold. Pick a door. Og ved du, hvad der sker, Torden, hvis du vælger den forkerte dør? Så vinder du. Så skal du like videoen. What? Så jeg skal gå hen og like din video, hvis jeg vælger den forkerte dør. Det mener du ikke? Torden, den eneste rigtige dør til at like videoen. Det er et. Tryk et. Er det nummer, dør nummer et. Jeg tror, det er to. Men er det... Nej, Torden, gå tilbage. Du sagde to. Gå ind i toren. Torden, gå ind i toren. Fuck, man. Hvad var det? Det lignede ham, deres bedstemor. Kan vi prøve at se, hvad der er bag træerne? Bare lige prøve at se, hvad der er bag træerne. Jeg tager godt for træerne. Jeg kan ikke engang få lov til at vælge den. Jeg kunne godt få lov til at vælge den. Det er den samme! Det er den samme! Ja, vi tager etteren. Jeg gættede rigtig første gang, hvilket betyder, at alle de skal like den her video. Tusind tak for det, der sætter kæmpe stor pris på. Og subscribe, by the way. Og hey! Også lige tryk på subscribe-knappen, mens det er... Fuck! Torden, tror du, de kan nå at subscribe, før vi har klaret den her hobby? Nej. What? Hallo, vent. Hvor mange tror du, de klarede det? To. Okay, hvis du nåede det... Og subscribe, inden det var, vi klarede op i en, eller allerede har gjort det. Hey, så giv lige et kommentar med, at du nåede det, ikke også? Men Torden, der er stadig tre døre at vælge imellem. Jamen, jeg tænker, det er lige frem. Ja. Spillets ejer, eller den, der lavede det, vil tage det mindst logiske, og det er lige frem. Du tryk. Tryk. Nej, du trykker først. Nej, jeg trykker først. Og så siger jeg, at det er dør nummer tre. Eller det, den her, det er så dør nummer et, faktisk. Okay. Ja, så går vi ind. Hallo? Hvad sker der derinde? Skal jeg gå med? Det ser ud til, at vi gætter rigtigt, Torden. Det ser ikke ud som, at vi gætter rigtigt! Hvorfor er der mere en? What? Skal da ikke komme. Jeg tror, du er en rigtig dør, du valgte, Torden. Hvad er det så? Altså, jeg går da med, fordi at jeg sagde, det var den her dør. Kom så. Du går bare ned. Jamen, det er den rigtige. Det er jo ikke den rigtige... Hvad der sker med Granny? Hun ligger tumlet rundt hos... Granny hovedet. Hun ligger og tumlet rundt hos mig. Hvor er det den sidste dør? Er det så den her dør? Stop. Den ligner alle de andre, Torden. Ja, de gør den der, fordi man ikke skider, hvad der er rigtigt jo. Det var en rigtig dør. Ja. Kan vi... Det er kæmpe grannies. Hallo! Nej! Jeg rødte, der var gift på battet. Hvor godt, man. What? Man kan ikke... What? Man kan virkelig ikke komme... Hallo, kommer du, man? Jeg skal vente hele dagen på, at du kommer igennem det der, eller hvad? Jeg skal igennem det, Torden. Om det så tager hele dagen, så skal du vente på det. Ja, Torden, det gælder om at gøre det rigtigt, i stedet for at dø. Altså, du har kun ét liv, Torden, ikke? Ja, det er du ret i. Det er jo har du aldrig hørt om ordsproget YOLO? Du lever kun én gang, ikke? Så det er kun én gang. Ja, YOLO løber hans. Torden, vi skal høre, hvad ham her hunden han har at sige. Hvad siger hunden? Flere døre. En hund, der kan snakke. Hvad? Det er crazy, Torden. Det må være dør nummer 5. Jeg tager nummer 1. Jeg tager 3. Igen. Jeg tager... hjælp, jeg tager ikke 3. Hjælp, jeg tager den. Nej, det er for... Jeg så godt, hvem det var, der kom ud hos dig. Det er så må være nummer 2. Der er nogle helt nye venner. Vent, de er ikke på den anden side. Kan man klikke? De gad ikke være venner med, så lige med Torden. Vent, hvad? Nej, det gjorde du ikke, vel? Du har ikke lige... Nej, jeg slår en af dem fri. Jeg er ikke en kriminel her. Okay, det kan du bare blive sige til os. Nok så tosset du ved, men dommeren har dømt dig til for evigt. Men skal vi vælge med alle de her? Er der 6 forskellige? Det er denne her. Det her, det var en rigtig, Torden. Jeg valgte den rigtige. Der kan man bare... Nej, det gjorde det i hvert fald ikke. Nej, Torden. Det er en Karen! Det er en Karen, hun vil tale med min chef. Okay, så lad os prøve på den nederste etage her. Jeg vælger den her herovre. Jeg tager den her. Ja. Vi ses, Torden. Jeg kommer ud i friheden. Nej. Super nice. Slenderman! Jeg har mødt Baldi. Baldi's basics. Okay, hvad er chancen for, at vælge LF-gætte? Nu tager vi den her begge to. Kom, nu tager vi den begge to. Nej, det ser ud til at være meget forkert med Jeff the Killer. Alle forkert, man. Okay, Torden. Jeg gætter alt forkert. Det var den i 19, eller hvad? På øverste etage. Er den der, vi mangler? Ja. Du tog da den der. Det har han gjort, ikke? Prøv at gå ind i den. Sådan, Torden. Over på den anden side. Tæller de altid. Det var da godt, jeg ikke løb. Det var da godt, jeg ikke løb. Okay, jeg løber nu til gengæld. Nej. Hvor er det karma? Hvor er det karma? Okay. Nej.
Bare rul, de skal nok gå op igen, Søren. Bare rul. Hvor, du kunne godt have nået det. Du man. Kunne godt have nået det. Ej, du fik, du prøvede at få mig dræbt. Nej, du skal ikke drikke mig. Du skal ikke drikke mig. Ton, jeg har fået mig. Nej, jeg er mega spændt. Skøn løb, Ton. Løb, løb, løb. Åh, det er ligesom en film, at du løber på, mens de falder ned. Åh, du er jo en filmens skuespiller, Ton. Men prøv lige at se, hvor mange døre der er her. Jeg ved allerede, hvad dør det er. Jeg ved også, hvad dør det er. Det er den her her. Nej, det er den her. Det er den her. Det er den her. Jeg har valgt den, Ton. Jeg har valgt den ægte dør. Rigtig dør. Hej, hej, Ton. Hej, hej. Hvad er det? Der er spørgsmålstegn hen med mig. E er lige okay, med MC i anden. Hvad er det her for noget? Hallo? Hallo? Ton, jeg kom ud af din dør. Jeg kom ud. Hallo? Hallo, det var en forkert værd. Det var en forkert dør. Nu, jeg tager den her dør. E er lige med MC i anden. Hvad? Hvad? Jeg kom videre. Ja, hvad for en tog du? Nej. Finder du aldrig ud af, Ton? Nej. Okay, jeg tog den, Ton. Nå, hey. Du tog den samme, eller hvad? Easy. Nå, det var godt. E er lige med Easy i anden. Godt. Hop på Jeff the Killer donut-ringene. Op i mesterne kommer her. Og så hop igennem hovedet på Baldi's Basic. Fordi jeg har skudt ham med en kanon, Ton. Jeg har reddet dig. Og skudt ham med en kanon? Oh my god, no. Og så, jeg har skudt dem alle sammen med en kanon. No. Og reddet os, så vi ikke længere behøver at være bange for Piggy, Jeff the Killer, eller... Det er vi skulle tilbage hertil. Baldi's Basic. Er det Piggy-huset, det her? Ja, eller i hvert fald noget lignende, ikke også? Det ligner et hus, Piggy har købt på Wish, i hvert fald. Et Wish-hus. Hvor har jeg gemt nøglen henne? Det må være her et eller andet sted. Jamen, det er så typisk, de altid smider nøglerne med. Kig ned i klaveret, Torben. Kig ned i klaveret. Så kigger jeg inde i det her, inde bag den her dør. Ind i det her rum her. Det var ikke herinde, kan jeg sige. Åh nej, please ikke luk døren. Please ikke luk døren. Luk mig ud, luk mig ud. Det er heller ikke herinde. Okay, der skete ikke noget derinde, heldigvis. Jeg blev lidt små bange. Der er kun én dør tilbage, Torden. Ja. Venter du vil kigge ud i køkken. Torden har fundet nøglen, man! Jeg kan ikke gå med, Torden! Nej! Åh, hvor er det godt. Hvor er det typisk dig, Torden. Jeg troede, at man som venner, man aldrig efterlod en anden. Farvel, tillykke. Jeg sender postkort. Nej. Jeg gider ikke noget postkort for dig. Jeg kan vel ikke læse det, for du kan garanteret ikke engang skrive eller noget som helst. Hvad mener du, mand? Sådan der. Hallo. Du skal lige væk. Væk. Tak. Så, Torden, du må ikke røre. Det er ikke røret dækkende. Det er ligesom frogger der. Nej, stop. Nej, du fik mig dræbt, man. Nej, du fik dig selv dræbt i forsøg på at få mig dræbt, Torden. Jeg prøvede det ikke at dræbe dig. Jeg prøvede at redde dig for hjulet. No jeg kastede way. Mig ind foran hjulet, så jeg ikke skulle dø. No way, Torden. Det her ser lidt bekendt ud. Ved du, hvad der ser bekendt ud? Lige om lidt, når hver siger, at jeg dør ved at vælge hunden. En bekendt dør. Hunden ser bekendt ud. Okay, jeg vælger den her dør her. Dør, jeg vælger... Jeg vælger ikke den dør. Dør, jeg vælger... Nej, jeg vælger ikke den dør. Jeg vil... Okay, jeg tager den her dør. Åh, det virkede. Eller hvad? Hallo? Nej. Det var en rigtig. Det var da meget heldig. Det her, det er sådan en Hall of Doors. Men hvordan kan det være en Hall of Doors? Der er dør jo. Der var engang en gang. Og for den gang var der en dør. Var det sådan, det var? Og elevator nu. Det er jo ikke døre, Torden. Eller der er jo selvfølgelig elevatordøre. Jeg trykker på den rigtige. Ja, tryk på den, Torden. Ding dong. Hej hej. Hej, farvel. Åh. Oh. Hvad? Du har ikke bare hoppet med ned, mand. Det var ikke kære. Nå, B1. Hvad er der, Piggy? Det er basement. Det er kælderetagerne, Torden. Åh, slender. Please ikke stop. Please ikke stop. Please ikke stop. Siren head. Nej, det var siren. Please red os, Torden. No. Hvorfor skulle vi så mange etager ned, bare for at blive bløffet af siren head, mand? Jeg tror, det er den her. Tror du det, med? Jeg bliver nødt til at gå med. Jeg skal ikke have det med. Jeg skal med. Det var lige før. Du er ikke noget med mig. Ja, det var... Der er Baldik igen. Jeg kan mærke, vi er døde. Piggy igen. Og så er det Slenderman igen. Pennywise, okay, man. Det er underlig musik. Den er vundet. Fortsæt. Den fortsætter. Nej, det er Karen. Thank god. 6. etage. Ikke Jeff. Ikke stop. Vi fortsætter. Ja, tak. Torden, jeg gættede korrekt igen. V-man to the rescue. Hvad mener du med igen? Det er sådan første gang nogensinde. Kan vi lige få en redder V-man? Hallo, kom nu, du er langsom, man. Ja, du var lige ved at holde ind i laseren. Hvilken dør du tager? Du tager den blå. Ja, der er den blå. Så ikke, det er den gule. Jeg kan se dig derinde, Torden. De ser ud til at være rigtige begge to, eller? Ja, jeg har vundet.
den er rigtig min. Eller. Nej, jeg gider ikke, nej, jeg vil ikke lege med dig. Jeg vil ikke lege med dig. Ah, hvad? What? Jeg stod helt stille, man. What? Det hedder Squid Dorn. Jeg er blevet nakket af Huggy Wuggy. Jamen, så er det simpelthen... Skal ikke kravle på mig, så er vi en røde dør. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle være en røde dør. Jeg var jo lige ved at lukke døren i hovedet. Så ingen jeres dør. 360 hele vejen. 1080. 3062. Åh, oh, nej. What? Hvad er det for nogle døre, de her tårne? Hvordan er det muligt? De her døre, de kan åbne op. Det er mit. Okay. Nå. Nå. Ah, det var ikke mit. Jeg tror heller ikke... Ej. Hvad fik du? Du fik Freggy? Jeg fik Piggy. Hvad er Freggy? Er det en frø, Piggy? Ved jeg ikke om det. Har du taget en dør? Jeg tog den anden dør. Jeg tog ikke den i midten. Åh, oh, vi er den syvende himmel. Vent, har vi gennemført det? Har vi klaret den, Torden? Har vi valgt alle de rigtige døre? Lige start et våben. Et våben? Stadig, hvorfor skal du have et våben? Hey! Hvorfor jeg klarer den 2 sekunder før dig, mand! Du klarer den på 16 minutter og 22 sekunder. Jeg klarer den på 13 minutter og 24 sekunder. Ja, det er fordi, du tager så lang tid om at joine game, mand. Super typisk. Okay, så jeg kan lige tillade mig at stille mig herop. Førstepladsen. Ej, hvad? Han sparker mig ned. Stop. Stop. Hallo? Han sparker ned ham her. Sådan, jeg er på førstepladsen igen her. Nej, det var nok sige. Torden, værsgo, sæt op på anden plads. Nej, stop! De sparker de der. Torden, kom med. Vi har en allersidste ting, inden vi er færdige. Vi er faktisk ikke helt færdige. Ja, hvad man? Det er time to slide away. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at like og subscribe, hvis I allerede har gjort det. Og så ses vi igen i næste video, som I kan klikke ind på lige der. På gensyn. Hej hej.